Jamen, jeg har haft fornøjelsen af at deltage i det her super event. Det er første gang, vi deltager i år. Ruten har været helt fantastisk. En super kombination af smuk natur og også mulighed for lige at bruge bilen en lille smule inden for lovens rammer selvfølgelig. Hvis vi har muligheden, så vil vi rigtig gerne deltage næste år igen. Det var helt fantastisk.